Husk ved opsætning af logblokbuer, at første lag skal stå fuldstændig i vatter både på langs og på tværs. Her ser du på stenen låserillen bagerst øverst på stenen. Det er den, der er med til at binde muren sammen med låsefasen, som er for neden på stenen bagpå. Når låsefasen kommer ned i låserillen, så bliver muren lodret og er meget, meget, meget stabil for jordtryk. Står rigtig, rigtig fint. Her har vi hjørnestenen, som bruges til udvendige hjørner.